Velkommen til Sjællandsringen. Og det holdt op med at regne. Det er så meget heldigt. Så nu satser vi på, at det holder tørre resten af dagen. Så vi går ind herhen ved indgangen. Så god dag. Man kan godt se, at det ikke er de der store, flotte harlier, der er her. Det opvåder det hele. Jamen, det har nok noget med vejret at gøre. Vi er indenfor i handen med alle de flotte motorcykler. Der har været nogle boder stående herude med noget... Ja, en overdækning, ikke? Men, ja, nogle udstyr og sådan lidt, ikke? Ja. Tøj og alt muligt. Det nyeste og det nyeste udstyr skulle der komme. Men ikke mere for os i dag herfra. Har lidt kedeligt og småkoldt.